Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne taske fra Octopus. Her fandt en super lækker model lavet til mobiltaskerne i flot gul skin, og den har den her flotte solgule farve. Lynlås lomme her foran, og så er der jo en lang flettet lædersnor, man kan have om halsen. Man kan også klikke den af, hvis man ikke har lyst til det. Lynlås hele vejen rundt, så vi ser indeni her, kan vi se, at der er et stort rum plus to rum til kreditkort. Har lyst til at vide mere om mobiltasken, så spørg mig eller kig forbi.